Du er på. Jeg skal simpelthen vise jer en af mine favoritter her, og det er altså Mia Gold i den her smukke Dusty Green. Altså, er det bare mig, eller er den ikke bare for smuk? Prøv lige at se det her sæt. Altså, man får helt forårsfornemmelser. Den er skøn og elastisk i stoffet. I bliver næsten nødt til at prøve at mærke det. Prøv at se her. Helt elastisk. Det falder så flot, og så elsker jeg bare de her guldblade og grene, der er. Det giver simpelthen den smukkeste detalje. Der er opsmøg, og du kan altså også godt gøre ærmet langt, og så passer den altså fra small til 3XL. Nu skal du se farverne. Pas på, at du ikke bliver forelsket. Den er der i rosa, i beige, holder den stille. Så er den der i den her rustfarve, ikke? Wow, siger jeg bare. Den kan altså også noget. Og så er den der i blå og i sort. Og så Dusty Green, som jeg har på. Kunne du ikke skrive i kommentarfeltet, hvilken farve du allerbedst kan lide?